Det er så rundbordet fra CK, det. Jeg ser på Fritz Fjords bag. Vi kører med taktiden, hvad er det? Jamen taktiderne, der kan vi jo komme ned på lige så hurtige taktider, som vi har behov for. Der er faktisk der er ikke noget limit her. Energier, energier. Og en TNC. TNC her fra Amrun. Den køres op på en busstandard. Og mulighederne med hensyn til energioptimering og besparelse inden for blandt andet automatisation i forhold til trykluft, den kan du komme, hvad skal jeg sige, energimæssigt 30% bedre energi behov, og 30-75% bedre taktider. Det var fantastisk. Du tager lige navnefilet. Fritz Sture, der er en rigtig præsning til.